Sokrates' bidrag til demokratiet. Sokrates viderefører samtaleformen, brugen af dialogen for at opnå en større viden inden for demokratiet. Forskellene mellem oldtidens og nutidens demokrati peges der på i udstilling, ved at det kun var mænd og de rige, der havde rettighederne til at stemme dengang. Kvinder og slaver havde ikke nogen stemmerettigheder dengang, da de var under arbejde af de rige. Vi skal herover. Øst, ned og vest. Vi skal nævne nogle konsekvenser af Alexander den Stores felttog. Han udvidede verdensbilledet ved, at hans store felttog kørte igennem Grækenland og hele vejen op igennem Perserne og indtog det. Så inddrager vi de tre figurer. Og på disse tre figurer kan man se, at dele af den romerske kultur ligesom skinner igennem ved at på den her figur, der er noget med nogle romerske reliefer i bunden. Og her, der er tøjet på figuren typisk romersk stil, og på hovedet herover der skulle der være afbildet typiske romerske krøller. Så på den måde kan man se, at den romerske kultur har spredt sig som en følge af Alexander den Stores felttog. Vi skal over til filmen. Så er der den her film, der handler om demokrati og dialog, og den fortæller sådan om, hvordan vores demokrati virker her i verden. Og det er sådan, at hvis det forslaget, der bliver snakket om, ikke kommer lidt igennem, så kan der opstå de her debatter og protester. Og demonstrationer hedder det. Som gør det meget sværere og sætter mere pres på politikerne. Ja. Så på den måde er demokratiet på en eller anden måde blevet mere højlydt og taget mere ud i offentligheden, end det var dengang. Yes.